I dag og de to næste dage skal vi høre lidt om Kierkegaards syn på Grundtvig. Og det var ikke udelukkende positivt. Gang på gang finder vi i Kierkegaards skrifter udfald mod Grundtvig, som han kalder en jodlende frisk fyr og en brølende grovsmed. I dag drejer det sig om det, Kierkegaard kalder de moderne skoletanker, som altså kommer fra Grundtvig. I Kierkegaards skrift NB nummer 2 fra 1847 læser vi om forholdene i skolen nu og dengang, da Kierkegaard selv gik i skole. Han skriver, dengang, da forældrene selv var bange for skolemesteren, denne store ubekendte, som drengene gysede ved at skulle sendes til, ligesom et lam, der skal sendes ind til ulven. Nu, siger Kierkegaard, er det bare teslader og kaffeslapperage. Og når de børn, der går i skole her på Grundtvigs og Kierkegaards tid, når de selv bliver voksne og får børn, ja, så har vi skandalen. Som Kierkegaard siger, i næste generation vil formodentlig forældrene selv være så mådelige, altså uduelige, at de selv i højeste grad behøvede opdragelse. Og til sidst siger Kierkegaard, især når Grundtvig trænger igennem og indfører den nye undervisning, ordsprogslejen, saksord, snorer og modersmålet, til den tid håber jeg, altså Kierkegaard, at være død, hvorimod jeg kunne ønske, at Grundtvig måtte leve til den tid, og altså opleve, hvilke ulykker hans egen undervisningsform vil medføre. Følg med i denne julekalender. De to næste dage vil vi høre mere om Kierkegaards syn på Grundtvig. God fornøjelse.